Jeg lovede at smide en video på Clapton Call. Jeg har et stykke straighten, cantal, og så prøver jeg et eksperiment. Nu tager jeg en drip tip, og så fyrer jeg den tynde wire igennem drip tip. Haps, skal lige have fat i den. Jeg har sat den tynde op på sådan en gammel coil jack, jeg havde liggende. Den synes jeg selv var smart nok. Så skal vi have den her cantal, den skal bare ned i borehovedet her. Den må godt gå hele vejen igennem, faktisk. Det gør ikke noget. Det må den gerne. Det er kun en fordel. Og så skal vi have den her ind i midten. Sådan der. Så låser vi borehovedet. Skal lige have den ind i midten der. Det gør det lidt nemmere. Og den ligger. Ja, der røg så ud. Det er med 0,15 det her. Det har jeg ikke lige prøvet før. Men det skal nok komme til at virke. Låser lige en lille smule op. Det kan godt drille lidt, men sådan er det. Sådan der. Yes. Så tager jeg og sætter den her op. Det første stykke, det er sgu egentlig lige meget. Det skal nok komme. Jeg lavede sporhovedet, så kørte jeg den anden vej. Så. Men skidt med det. Jeg har ikke prøvet det her før, som sagt. Og så sætter man op her. Flot. Den skal helt klart den anden vej. Nå, fuck nu det. Strammer den lige her. Det skal nok komme til at spille. Som sagt en ny måde at gøre det på, så jeg ved ikke lige, hvordan det kommer til at virke. Jeg holder her nede under. Det var sådan, der stod i videoen, man skulle gøre, så det prøver vi. Det første stykke bliver selvfølgelig ikke så pænt, men sådan er det. Det ser fint ud. Jeg skal lige have tråden viklet rundt her. Den er lige drillet lidt. Så det klarer vi lige. Det er ikke noget større problem endnu. Så gør vi. Det er som sagt med 0,5 kantal. Nå, vi får se. Det skulle prøves i hvert fald. Så holder jeg sådan set bare fast i tråden, så jeres negle strammer op mod driptypen, og det bruger jeg nu, ikke? Og så fuld skrue.
Jeg skal selvfølgelig nok vise, når jeg er færdig. Nu vil jeg lige vise det hele. Det kan vi sgu lige så godt. Så det gør vi. Og I skal ikke rykke hånden eller noget. I skal bare følge med. Den trækker selv derude og stille og roligt. Så det eneste I skal, det er bare holde hånden inde. Og hvis der kommer nogle gongs eller noget på i løbet af viklingen, så retter vi det bagefter. That's pretty much it. Jeg holder knappen helt inde, som I kan se. Det er en del nemmere, når man starter og starter op med 0,25, men nu med det her trick, så kan jeg mærke, at det er slet ikke nødvendigt. Jeg skal nok lave nogle close-ups her bagefter. Og I kører simpelthen bare fuld skrue, når først I lige har fået rytmen. Nu må jeg se. Nu stiller vi den lige herind, fordi nu bliver jeg træt i armen. Vi kører videre. Bare lade være med at lade distrahere wiren her. Det betyder ikke så meget. Det har været et kæmpe problem, hvis jeg skulle holde den med neglene. Men så det smarte kommer lige om lidt, så ryger dripsen af. Den cutter selv wiren, når jeg kommer ud på enden. Det plejer den i hvert fald. Kæft, det er nemt på den her måde. Fuldt gode på det. Jeg lader være med at blære mig. Vi skal lige se først, hvordan det bliver. Men der er i hvert fald sådan nogle køjs her. Det største problem, det er at have sat spolen op, så ikke man risikerer. Så ikke man risikerer, at det vikler ud. Det kan det nemlig godt. Nu skal jeg lige have sat. Sådan her. Nu skal jeg lige have ordentligt fat i tråden igen. Sådan her. Ah, den driller. Okay. Den knækkede så. Men det er sgu fint nok til at vise. Ja, der skete det. Det er simpelthen fordi, at tråden her, det er næsten det sværeste billede på den måde. Det er at sørge for, at den tynde wire, den ikke spoler op og sætter sig fast i et eller andet. Og det der trick med at holde lortet mellem lårene, det kan jeg i hvert fald ikke anbefale. Fordi så sætter lortet sig fast konstant. Så tager vi her lige og cutter. Sådan plejer jeg at være. Og så sætter wiren fast i. Fordi hvis først det her, det spoler op, så er det så tyndt, så ja, det dur bare ikke. Nå, men det var nok til lige at vise det i hvert fald. Og jeg lige se, hvor meget af det, der er brugbar. Vi cutter her. Og så cutter vi der, hvor det er færdigt. Og det er der. Så har vi. Lad være. Vi prøver lige at stille skarpt. Jeg lægger et billede i tråden og wiren.